som en. Vi er som et stykke sølv. Hvorfor det? Fordi at vi to, vi er bare så en, så vi elsker hinanden. Jamen, jeg elsker også dig. Jo, ja. Nej, gør det. Jo. Nej, gør det. Nå, men så kan du lave noget. Okay, hvordan er det? Ja, du lader dem bare, Flip, altså.